Vi har nu bevæget os ind i vinmarken, og vinstokken arbejder på den måde, at den via sine planter omdanner sollyset, som der kommer ned, til fotosyntese. Den fotosyntese gør det muligt dels for vinstokken at gro, og dels for vinstokken at modne sine druer. Den arbejder dog på den måde, at det kun er det yderste, eller de to yderste bladlag, som der producerer fotosyntese, altså bladlag nummer 1, som der producerer 100% fotosyntese, og bladlag nummer 2, der producerer 30% fotosyntese. Bladlag nummer 3, 4 og 5 producerer ikke fotosyntese, men forbruger derimod fotosyntese. Derfor er det vigtigt, at man i løbet af året holder mængden af blade nede, så man i realiteten optimalt set kun har 1-2 bladlag, for at producere så meget fotosyntese som overhovedet muligt, og dermed ikke forbruge det. Yderligere, så gør vi det lige omkring høst, at vi går ind og laver det, der kaldes leaf-ripping. Vi rydder simpelthen op i fruiting zone, altså den zone, hvor frugten hænger for blade, og det gør vi af 2 årsager. Dels fordi det øger optaget af sukker og anthocyanin og andre fenoliske stoffer, og dels fordi vi vil gerne rense ud i bladene, for at vi kan få så meget vind som overhovedet muligt ind til druerne, så der ikke går råd i druerne. Måden vi gør det på, det er ganske almindeligt. Vi simpelthen fjerner bladene, river dem af, op på den her måde. Så vi har en helt bare fruiting zone. Det er meget vigtigt, at man kun tager lige det, der hænger omkring fruiting zone, og ikke tager for meget. Af den simple grund, at vi stadigvæk skal bruge en del blade til at producere fotosyntese, så vi kan modne druerne.